Vi skal til at se på opgaven her fra februar 2019. Og den handler groft sagt om, at vi skal tage to udtryk, få differentieret dem. Og bagefter så skal vi undersøge en grænseværdi, hvor de her to værdier optræder, eller de her to udtryk optræder. Så lad os bare komme i gang med det. De to udtryk, vi ser på, det er f af x, som er givet ved sinus. Og så til en masse herinde, pi halve gange med e opløftet i x i anden, plus x, parentes slut, minus 2x, minus 1. Og vi har g af x, der er givet ved x gange med e opløftet i x i tredje, plus x i anden. Og i den første opgave, der skal vi bestemme, hvad er den afledte af f af x. Og det kan vi gøre ved hjælp af kædereglen. Jeg tror, der bliver relevant at anvende her. Fordi vi har en funktion sinus, der tager en anden funktion som input. Og den funktion, der bliver taget som indre funktion, det er så pi halve gange e opløftet i x i anden plus x, som faktisk også er en funktionskæde, hvis man kan sige det sådan, e er funktionen, og så den indre funktion er x i anden plus x. Så vi skal faktisk anvende kædereglen i flere skridt her. Men sinus, når vi differentierer den, så bliver det til cosinus. Og så har vi alt det her indmad, vi er vant til, eller der er givet i opgaven. Pi halve gange e i x i anden plus x. Og så skal vi så gange med den afledte af det, der står her inde. Så lige for at få notationen med, så skriver det x af p halve gange e opløftet i x i anden plus x. Så det er for at få differentieret den første del her. Så kan vi sige minus, og så har vi de her 2x, der skal differentieres, så det giver minus 2. Og så har jeg et tal her, der er differentieret. Det er en konstant, der er differentieret, det giver 0. Så skal vi se, om vi kan få forsimplet lidt det her. Det første led, der kan vi ikke rigtig komme udenom det. Stadigvæk pi halve e i gange med e i x i anden plus x. Gange med, så skal vi differentiere den her størrelse. De her pi halve konstant, vi kan trække ud foran. Så skal vi have differentieret den her størrelse. Så e opløftet i x i anden plus x. Og når vi differentierer e, så bliver det til sig selv, og så mangler vi at differentiere den indre funktion. Altså den her x i anden, der bliver til 2x. Og x, der bliver til 1. Og så er vi stadigvæk den her minus 2 fra tidligere. Så tager vi den afledte af f af x, så ender vi med hele udtrykket hernede. Og jeg tror egentlig ikke, det kan skrives meget kønnere end det er lige nu. Det ser sådan lidt lidt grimt ud, men det må vi jo så forlise med. Ja, det tager vi som det kommer. Så den anden funktion, vi skal have bestemt, det er g mærke x. Der har vi to funktioner, der bliver gange sammen, det vil sige, at vi skal bruge produktreglen. Den kan man selvfølgelig godt skrive ud. Nu prøver jeg bare på at anvende den, hvor jeg siger, at den første del differentieret, det giver et ettal. Så tager vi den anden del ikke differentieret, så det bliver x i tredje plus x i anden. Plus, og så den første del udifferentieret gange med den anden del differentieret. Så, og det har vi igen e, der bliver differentieret, så vi tager hele funktionen med. X i tredje plus x i anden. Og så skal vi gange med den afledte af den her nede, så det bliver noget med 3 gange x i anden plus 2x. Så langt så godt. Så nu skal vi gerne have bestemt den afledte af f mærke x, den her, og den afledte af f eller g x, altså g mærke x. Det kan vi måske skrive lidt kønnere hernede. Jeg ved ikke, om det
Det gør den store forskel. Men jeg lægger mærke til en ting, og det er den størrelse her. Det går igen på begge led, så vi har noget med e, x i tredje plus x i anden gange med en parentes med 1 plus x gange med 3x i anden plus 2x. Sådan her. Så kan man diskutere, hvad man helst vil se på, men det er lige sådan, det hænger sammen nu. Godt. Og jeg tror ikke, det er en tilfældighed, at vi skulle differentiere de her to udtryk, fordi de går igen hernede. Jeg prøver lige at se efter. Det er sinus til det her op. Det er præcis det samme som det her op. Tilsvarende x gange dernede. Ja. Så den næste opgave, det er her B, hvor vi skal undersøge den her grænseværdi. Hvor vi siger, at x skal gå mod 0. Jeg udtrykker heroppe med sinus til pi halve gange e i x i anden plus x minus 2x minus 1. Og så skal vi have indsat nævneren hernede. Det var x gange e i x i tredje plus x i anden. Vi kan lige sætte en parentes om, så vi ved, hvad der hænger sammen. Og så er det første spørgsmål. Vi skal finde ud af, eksisterer den her grænseværdi, eller eksisterer den ikke? Og hvis den ikke eksisterer, så skal vi argumentere for, hvorfor den ikke gør det. Så lad os prøve at se på det her. Det første vi kan gøre her, det er egentlig bare at indsætte værdien 0 i begge udtryk og finde ud af, jamen, hvad sker der. Så indsæt x lige med 0. Så får vi sinus til pi halve gange e i x i anden plus x minus 2x minus 1. Og lad os se, hvad det her så egentlig bliver til. Når vi har x lige med 0, så får vi sinus til pi halve. Fordi e opløftet i 0, det giver et 1-tal, så den del kan vi tage væk. Og så har vi minus 2 gange 0. Det forsvinder også, og så har vi den her minus 1. Og hvis vi så slår op med, hvad sinus til pi halve er. Pi halve, det er lige vinklen herop til. Så kan vi se, at sinus vil være præcis 1. Det vil sige, at den her del giver 0. Tilsvarende har vi så x gange e i x i tredje plus x i anden. Som så bliver 0 gange med e i 0. Og alt i alt så giver det også 0. Så vi har altså et udtryk heroppe, hvor vi har 0 delt med 0. Og når vi har en grænseværdi, hvor både tæller og nævner går mod 0, så må vi bruge L'Hopitals regel. Der siger, at en grænseværdi siger bare lige, at grænsen går mod 0, men vi kan også gå mod en anden grænse af to funktioner. F af x delt med g af x, der begge to går mod 0 eller uendelig. Det er det samme som grænseværdien, hvor vi går mod den samme grænse som før, af den afledte f mærke x, eller den afledte f mærke x delt med g mærke x. Og ofte så bliver de her udtryk lidt simplere, så man rent faktisk kan bestemme en værdi ud fra det. Og så skal vi så se, om vi kan gøre noget fornuftigt med det her. Så lad os prøve at se, om vi kan det. Og nu tyrer jeg altså lige til copy-paste, fordi det er nogle halv store udtryk, vi har fat i her. Så en udtryk, det var den her. Og
vi ser stadigvæk på grænseværdien, hvor x går mod 0. Og den anden funktion, efter vi havde differentieret, det var den her. Sådan. Og så kan vi igen prøve at indsætte x lige 0 og se, jamen, hvad kommer der egentlig ud af alt det her. Og jamen, lad os prøve at se det. Hvad der kommer ud af det. Cosinus har vi stadigvæk. Og så har vi noget med pi halve gange med e opløftet i 0. Men cosinus til pi halve, det er 0 i sig selv. Så den her del, den går faktisk ud her. Og så må jeg se, jamen, hvad er der egentlig tilbage. Så har vi pi halve, der bliver gange på 0. Det betyder ikke så meget, og e opløftet i 0, det forsvinder også med 0 herovre gange alt det der. Så vi ender ud med, at det, der står i toppen, det er minus 2. Eller, jeg kan lige skrive den herover. Og det, der står nede i nævneren, det er så e opløftet i 0 i tredje plus 0 i anden. Det vil sige e 0. Gange med, så er vi 1 plus 0 gange med, ja, forskellige måder at skrive 0 på herinde. Men alt i alt, så giver det her e 0, det giver et 1-tal plus 1. Eller gange med 1, så det giver 1. Så når vi ser på, hvor den her går hen, så er det imod minus 2 delt med 1. Så det vil sige, at hele grænseværdien må gå mod minus 2, da det er minus 2 delt med 1. Så har vi bestemt en grænseværdi for det her udtryk ved hjælp af L'Hopitals regel. Vi tjekkede omstændighederne for, om vi måtte bruge L'Hopitals regel. Det måtte vi, fordi både tæller og nævner gik mod 0 i grænsen. Og da vi så næste gang skulle undersøge, jamen, hvad sker der med udtrykket, så gik det mod to forskellige værdier. Begge værdier, der ikke var 0, hvilket gør det meget let at fortolke resultatet. Nemlig, så bliver det resultat nemlig forhold mellem de to værdier, de går imod. Og i den første del af opgaven, der havde vi fat på den afledte, hvordan vi kunne bestemme de afledte ved hjælp af kædereglen og produktreglen henholdsvis. Så det skulle meget gerne give et overblik over den her opgave, hvor vi er nået med at bruge L'Hopitals regel og finde ud af, at værdien af den her grænseværdi, det bliver, det var minus 2, ikke? Jo, det var det. Så skulle vi gerne være nået hele vejen igennem her. Det håber, I fik lidt ud af.